Katrine, og jeg er 15 år gammel. I min fritid, der er jeg model. Og så ellers er jeg bare sammen med venner og veninderne. Fyrer den af fester og alle mulige ting. Jeg har rigtig mange venner. Jeg er nok den mest populærste på min skole. I min klasse, altså alle vil gå med mig. Alle, altså jeg er den. Alle piger ser op til mig, og alle drenge vil have mig. Jeg er den mest populærste. Så. Jeg er enebarn. Så nej, jeg har ingen søskende. Og det er jeg rigtig glad for. Så. Hvis man kan sige det sådan, så mine forældre, de har røven fuld af penge. Så miljøet hjemme med mig, det er så flot. Altså vi bor på næsten et slot. Så. Jeg får i hovedet røv. Jeg får alt, hvad jeg peger på, og jeg har ikke nogen kæreste. Jeg gider ikke rigtig at være. Jeg har det fint nok med at være single. Så kan jeg have lov til at more mig med dem, jeg vil. Og så behøver jeg ikke rigtig at tænke på, om der er en eller anden sur. Ja. Så nej, jeg holder mig bare til at være single. Nej, jeg føler mig aldrig ensom. Jeg er aldrig ensom. Jeg har alt, hvad jeg skal have. Som sagt, alle vil være sammen med mig. Alle vil være som mig, og alle vil leve som mig. Altså, jeg har altid venner. Jeg har mange venner. Jeg tror, jeg har hele skolen, hele min skole, hele kvarteret, hele min by vil være venner med mig. Så jeg er aldrig ensom. Og det kommer jeg heller aldrig til at blive. Ja, i morgen er det min fødselsdag. Der bliver jeg jo 16, så man kan jo lidt regne ud, at det bliver en Sweet 16 fest. Så alle kommer. Altså alle dem, jeg vil have med. Ej. Så den skal bare fejres med en masse dans, brud, og den slutter først, når den sidste tager hjem. Eller når det er, jeg ikke gider mere. Men det er sjældent, jeg ikke gider fest, så alle på byen kommer. Hej, jeg hedder Majbrit. Jeg er 15 år gammel. I min fritid der er jeg sammen med mine venner. Og så læser jeg nogle gange bøger og laver lidt lektier. Nej, jeg har ikke særlig mange venner, men jeg har et par få til det, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Og vi har det rigtig godt sammen. Ja, jeg har rigtig mange søskende. Jeg har 5 søskende, og jeg ligger lige midt imellem dem. Jeg bor ude på landet, ude på en gård, hvor vi har en masse dyr. Vi har ikke særlig mange penge, men vi mangler ikke noget. Og som min mor siger, så længe vi har hinanden. Jeg har det rigtig godt derhjemme. Jeg er rigtig meget sammen med min familie, hvor vi spiller en masse spil, og så passer vi dyrene sammen. Ja, jeg har en kæreste. Vi har været sammen i snart 1,5 år, så ham er jeg rigtig glad for, og han er der altid for mig, så det er bare skønt. Altså, nogle gange kan man godt føle sig lidt ensom, men alt i alt, så nej. Ja, i morgen har jeg fødselsdag, og den skal bare fejres stille og roligt sammen med familien og vennerne og kæresten. Så det bliver en god dag. Men selvom vi er 2 helt vidt forskellige mennesker, så er vi rigtig gode venner alligevel.